industrioperatøruddannelsen giver mig bedre basis for at kunne komme igennem den fremtid, der er i sigte med hensyn til al den nye teknologi og med alt det, vi lærer, alt det baggrundsviden, vi får med. En af de vigtigste ting, man får med i den her uddannelse, er for eksempel at lære at opbygge en virksomhed helt fra bunden af. Det, der fascinerer mig meget, det er at få en viden omkring, hvordan man får optimeret ens produktion, især via den nye teknologi. Vi hedder Maria og Fatmir, og vi går på industrioperatøruddannelsen på Skive College.